Hvad? Stadig kun 20 visninger? Åh, det her det går bare ikke. 20 visninger? Det må sgu da være en ny rekord. Nej, for helvede. Åh, hvad vil du nu? Hvad? Er du glad for at se mig? Gud fanden, er jeg ikke glad for at se dig? Hvorfor fanden skulle jeg være det? Sidste gang vi snakkede, der prøvede du at tage mig fra at lave YouTube. Hænger du stadig i det pjat? Kæft mand, har du ikke også stået på? Ja, jeg har så faktisk tabt mig. Ah, pinligt. Seriøst, det er virkelig et dårligt tidspunkt. Hvordan går det forresten ude på arbejdet? Hvad er det nu, de kalder dig? Crapper. Hvad? Det hørte jeg ikke lige. De kalder mig Capper the Crapper, okay? Hvilken geni har fundet på det? Ham må jeg lige møde en dag. Åh, oh, for helvede, mand. Hey. Hvad er der andet? Nå, ja, for helvede, ja. Jeg er kommet for at hjælpe dig med dit lille projekt. Altså det der YouTube der. Okay, ja. Jamen jeg har så ikke brug for din hjælp. Nå, ja, okay. Ja, det er så bare ikke, hvad din seertal siger. Eller dine likes, eller dine subscribers, eller jeg kunne blive ved. Okay. Lad os nu sige, at jeg så tog mod din hjælp. Men, altså hvad vil du kunne tilbyde? Det her. Ja, jeg ved det godt. Det er godt, I gør. Det er fandme smukt. Men... Oi, rolig. Alting har en pris. Okay, hvad vil du have? Jeg vil gerne begynde at lave sketches sammen med dig. Sagde du ikke YouTube, det var noget pjat? Jo, lad os nu bare kalde det for, ja, en investering. Ja, ja, jeg fatter ikke, at jeg kommer ind til det her, men altså, du har en deal. Perfekt. Skide godt, mand. Pis fedt. Jeg kan lide indstillingen. Det er kraftedme... Sådan, prøv lige her. Det her, det kommer du ikke til at fortryde. Det bliver the greatest teamwork ever made. Ja, det var engelsk. Og betyder, at det bliver fucking godt. Ja, rolig nu, ikke? Men du må have det, ikke? Og tag nu lidt mere for helvede. Du er kraftedme fed, kan man sige på. Okay guys, hvis I godt kunne lide den her sketch, og gerne vil finde ud af, hvad der var i boksen, så må I meget gerne gå ind og like den her video. Fordi at hvis den får mere end, lad os sige, hvis den får over 40 likes, så laver jeg en sketch mere, altså et part 2 på den her SO med mig og stemmen. Ses!